Hej og velkommen til vores guide til de bedste mini-droner under 250 gram. Droner under 250 gram har lempeligere regler. Du må eksempelvis flyve flere forskellige steder, og så kræver dronen ikke ansvarsforsikring og er derfor blandt de mest populære droner lige nu. Droneland.dk har ingen særinteresser, investeringer eller særaftaler i specifikke brands og producenter som vores konkurrenter, og derfor adskiller vi os fra konkurrencen ved, at du altid er sikret en sandfærdig og objektiv rådgivning omkring dit dronevalg. Men hvilken mini-drone er den bedste ud fra dit behov og budget? Det søger vi at svare for dig i det næste. Hvis budgettet spiller en mindre rolle og kun det bedste er godt nok, skal du vælge Autel Nano Plus, som er det, man kan kalde Rolls-Royce'en inden for mini-droner. Til Evo Nano Plus får du blandt andet stor 0,8 tommer CMOS sensor, 50 megapixel fotos, forhindringssensorer som forhindrer kollision, 4K og 30 fps video, stor blændeåbning på f1,9, dynamisk active track også kaldet follow me, 3-akset stabiliseret gimbal, op til 10 km rækkevidde, 4 automatiske optagtilstande og Skylink videotransmission. En plads, som også kan kaldes Ferrari'en inden for mini-droner, rangerer den nye Hobson Ansino Mini Pro. Ansino Mini Pro får du blandt andet 48 megapixel fotos, forhindringssensorer som forhindrer kollision, 4K og 30 fps video, stor 1,3 tommer CMOS Sony sensor, 6 km rækkevidde i Danmark, lang flyvetid på op til 40 minutter, op til 200 mbps videobitrate, intelligent follow me, 6 gange hybrid zoom og intern hukommelse på enten 64 eller 128 GB hukommelse. Det tredje bedste valg på listen over de bedste mini-droner står mellem DJI Mini 2 og Hobson Ansino Mini SE og kan kaldes for Mercedes og BMW inden for mini-droner. Begge droner har 4K og 30 fps video. Begge droner har 12 megapixel fotos. Hobson Ansino Mini SE har 46 minutters flyvetid. DJI Mini 2 har 31 minutters flyvetid. Hobson Ansino Mini SE har follow me. DJI Mini 2 har ikke follow me. Ingen af dronerne har forhindringssensorer. Begge droner har 6 km rækkevidde. Der er over 1000 kroner prisforskel mellem de to droner, hvor Hobson Ansino Mini SE ligger i den lavere prisskala. Droneland.dk har ingen særinteresser, investeringer eller særaftaler i specifikke brands og producenter som vores konkurrenter, og derfor adskiller vi os fra konkurrencen ved, at du altid er sikret en sandfærdig og objektiv rådgivning omkring dit dronevalg. Besøg os nu på droneland.dk og gør en god handel.